Kan man ikke få lys i den? Det ligger næste skål, når jeg kigger på det. Jeg vil ikke blande næste lødning, og så sidder vi til... Det er kun om aftenen. Nej, der er skilte på, men der står ikke lokalbanen på, eller Helsingør. Stationen hedder Westport. Okay, Westport, ja. En engelsk, et forenklet engelsk udgave af Westport. Ja, okay. Det er en lokomotiv. Det er det. Nej, det er det. Hvordan kan jeg se det?
Men så kører det, som det skal. Ja. Godt. Så det er ikke de gamle blikborger, den kan jeg ikke stå for. Nej. Og så den der, dem har jeg fundet her. En blå avis for nylig. Sprit ny.